Manden her har, ligesom så mange andre, en interesse. Noget, han går meget op i. Han interesserer sig meget for ét rockorkester. Faktisk så meget, at han nu er indehaver af en verdensrekord. Som han står her uden for sit hus i Karlslunde syd for København, ser han vel sådan set ret almindelig ud. Og særlig ualmindelig bliver han heller ikke, når vi kommer indenfor. Jamen her har vi så min familie, min kæreste gennem flere år og min datter på 4 år, Freja. Men hans job er ikke et af dem, der er flest af. Til daglig er jeg ammunitionsrydder i forsvaret, og der kører jeg med rullemarie. Alligevel er det ikke det. Det kan være alt fra fyrværkeri til, hvis nogen vil lave ulykker i vores land. Der gør ham virkelig speciel. Nej, Så skal vi ned i kælderen. For det er hernede, det sker. Her er vi så i indgangen til kælderen, og som I kan se, så er der jo pyntet godt op på væggene med diverse ting. Der er omkring 900 rammer. 100 kvadratmeter heavy passion for Iron Maiden. Jamen, det tager jo sin plads. De spiller heavy metal. De er fra East End i London. De har lavet rigtig mange plader, så det er rimelig nemt at finde noget med dem. De er kendt for deres monster på alle coverne, og de spiller bare fed heavy metal. Her har jeg lavet en lille Iron Maiden lounge. Her har vi en Zippo-lighter. Herover har jeg Iron Maiden ski. Det skal man jo have. De har deres egne hotelsudsko. Og dem her, dem har vi skaffet gennem et hotel, hvor de havde glemt dem. Faktisk har han været til hårdslående metal lige siden han hørte den første plade, da han var 8. Og den blev jeg simpelthen grebet af. Nu er han blevet 40. Jeg har ikke vendt mig om siden. Jeg hører Iron Maiden hele tiden. Stadigvæk. Når man spiller billiard i en Iron Maiden-kælder, så spiller man selvfølgelig med en Iron Maiden-kø. Og nu kommer så den egentlige grund til, at vi befinder os i hans kælder i Karlslunde. Han ved nemlig lige præcis, hvor mange stykker Iron Maiden han har fået samlet i alt. Men jeg har jo de der 4.642 ting lige pt. Og det er faktisk intet mindre end verdens største samling. Og man kan jo ikke have en drengerøvsbar uden noget i baren, så hvad kan jeg byde jer? Så velkommen En Iron Maiden i Guinness rekordbog. Den smager rigtig godt. Ja, det er i dag Guinness rekordbog udkommer med verdens længste, hurtigste, tungeste alt muligt, og altså også verdens største Iron Maiden-samling. Her kommer der en vejrudsigt.